Nej, hvad er det, jeg ser bag dig her? Det er en fodboldbane. Fodboldbane. Bruger I den meget? Vi har gjort det, vi gik ind i den der SFO, der hedder Charlottebo. Okay. Det er kun, at bruger de andre børn det ikke? Sådan... Jo, meget. Okay. Men den er sådan lidt ødelagt, det har den altid været. Hvordan ødelagt? Altid der er rigtig mange huller i. Huller i den. Okay. Der er jo heller ikke noget... vi altid var derinde. Ja. Inde i de der busk? Der er jo heller ikke noget næse, som rigtig bolden kan skyde igennem. Jo. Hvad bruger I de der buske til? Vi er ikke, vi var bare derinde. Nå. Og snart. Og så nu står I et meget, meget vigtigt sted, ikke? I står på hvad? En bark. Er det noget, børnene bruger meget? Om sommeren. Om sommeren? Om vinteren. Kælkebakke. Over om vinteren. Ja. Også lige nu. Så kan man kælke her. Der er rigtig mange, der er offer lige nu. Hvad bruger man bakken til om sommeren, så når der ikke er sne? Man klatrer i træ og spiller en fodbold dernede. Ja. Hænger ud. Og lege fangelej. Leger fangleg her? Bor I alle sammen her tæt på? Lidt forskelligt. Jeg bor her i Charlotte her. Jeg bor bag Charlotte, der er den der vej. Men jeg skal snart flytte til Sjælland, så jeg skal ikke være med i det der andet projekt. Nå, du skal ikke være med til at bygge? Okay. Tak.